Hun ser sur. Hej. Godaften. Jeg tænkte på, at vi gerne vil adoptere den her dreng. Han er meget handicappet her. Ja, de skræmmer nogle børn til døde ved at komme og ringe på den her tid af døgnet. Nå, men jeg tænkte, det har ikke så meget lyst til. Nå, han er meget handicappet. Nå. Så det er sådan for jer. I kunne lide ham.